Hej alle sammen. Håber I har det godt derhjemme. Jeg er meget ked af, at jeg ikke kan være der i dag. Og jeg håber, I har haft en god dag indtil videre. Og Amanda, jeg håber også, du har haft en rigtig god dag. Og faktisk sagt ja et rigtigt tidspunkt i kirken. Og har fået smilt godt til på alle de rigtige tidspunkter, når far og farfar nok har taget en masse billeder af dig. Jeg er rigtig ked af det på dine vegne, jeg ikke kan være der i dag. For jeg ved, hvor meget du har glædet dig til i dag. Og jeg har virkelig ikke fundet ud af, at du er blevet så stor nu. Det er virkelig mærkeligt at tænke på, og jeg føler ikke, det er lang tid siden, at jeg har kastet rundt med derhjemme, og vi har løbet rundt og leget hjemme i stuen. Og nu her imens jeg har skrevet den tale her, jeg er begyndt at tænke på, hvor forskellige os tre søskende vi er. Det er virkelig specielt, synes jeg, at vi er så sammentømrede og alligevel så forskellige. Altså, men Nana, hun var både... Vi har et meget afslappet forhold, og det har vi altid haft. Jeg tror, det er meget, fordi vi er så tætte og ved altid, hvad vi har hinanden. Vi ved altid, hvor vi har hinanden, og det synes jeg er mega fedt. Og så ved du, at jeg synes, det er mega fedt alle de gange, hvor vi har spillet fodbold, og du har været med til at banke diverse nationaliteter i fodbold på diverse ferier. Og der er rigtig mange gange, hvor de unge drenge og mænd har sagt, ham der ikke op, han er virkelig god. Det synes jeg er mega fedt, du har givet dig en del af. Og Nicoline, os to, jeg tror, vi har skændes om alt, hvad der er skændes om. Lige meget hvad det var, så endte det alt, hvad vi skændes om. Så havde det mega sjovt. Så på en eller anden måde endte det med i det skænderi. Det har været mega træls. Det, jeg synes, der er mega fedt ved det, det er, at vi er kommet så tæt nu. Og jeg tror, det er fordi, at vi ved præcis, hvor vores grænse det går til alting. Ja, vi ved lige, hvordan vi reagerer på det hele. Det tror jeg har gjort os rigtig tætte nu. Og jeg tror, det er derfor, at i sidste stykke tid, der har vi virkelig kunne snakke rigtig tæt om alle mulige ting. Sidste par år, hvor jeg har været derhjemme. Vi har snakket om alle mulige dine kærester, og jeg ved ikke, hvad vi ellers har fundet på. Ellers har det været fedt at snakke med dig på Skype om alle mulige spændende ting, du går og laver på F-skolen. Og så Amanda. Det er også to, vi bare skulle kigge på hinanden, så vi begyndte at grine. Det synes jeg har været mega fedt altid. Og vi har altid leget sammen derhjemme og spillet bold ned i stuen, og far og mor ikke har været hjemme. Og du har altid vidst, at min dør var åben, hvis du kedede dig. Og jeg er stoppet med at tælle de gange, hvor du kom ind og bankede min dør. Jeg keder mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave mere. Hvad skal jeg lave? Kan jeg ikke godt være med? Kan jeg sidde med dig? Og du har vidst, at vi har altid fundet noget eller andet sjovt at lave. Selvom jeg havde venner på besøg, eller da første gang Birgitte var med mig hjemme, der kom hun også bare ind. Jeg keder mig. Hvad skal jeg lave? Kan jeg godt være med og sidde sammen med jer? Jeg tror mest, at vi var nysgerrige dengang. Men du har altid vidst, at min dør har været åben, hvis du var med til at lave et eller andet sammen med mig, eller mine venner, eller min kæreste til den sags skyld. Og det synes jeg, det har været rigtig fedt. Men du har også altid været god til det hele, og du har styret lidt det hele. Du har været god i skolen lige fra starten, og rettet på os alle, og flere af dine søstre har været pisseirriteret rent sagt over det. Men du er blevet bedre til det nu, og kommentere og ikke sige, det er helt forkert det der. Du kan bare sige, hjælpe det lidt på den gode måde. Det samme med sport. Du er stadig vores fars store håb om at tjene penge på dig. Kom på håndboldlandsholdet med din venstre hånd i håndbold. Det bliver ikke bedre end det. Det kommer ikke tættere. Stadig vores fars store håb. Han har opgivet os andre. Og så er du også begyndt at kontere. Så har du også altid kontere dine venner rigtig godt. Og det er jo også vigtigt. Du har simpelthen så mange venner. Og det er jo fordi, du er den, du er. Og altid har været det. Altid er så smilende og glad. Og så er du også nu begyndt at kommentere alle de drenge, der jagter dig. Jeg hørte, at en af Nicolines venner havde skrevet til hende, at hun synes, du er lækker nu. Eller han synes, du er lækker nu også. Og det er jo fedt, at du håndterer dem på din egen måde. Og hvis kæresten er kedelig, så bliver han bare skrottet. Det gider du simpelthen ikke. Og jeg kan også godt se, at du har fået opbygget en vis omgang selvtillid på Facebook med alle dine billeder. Og hvad du ellers udtalelser, du laver der. Og det er jo mega fedt, du har altid selvtillid. Og det har du ikke for fremmed. Din far har altid selvtillid, og det viser han. Men det er mega fedt, men jeg tror, du har manglet mig til at pille lidt ned derfra en gang imellem. Så du ikke tror, du er verdensmand. Og det tror du har manglet lidt, mens jeg har været afsted her. Men du skal vide, at selvom jeg er herovre nu, og jeg håber, at jeg kommer hjem igen til jer, så skal du vide, at selvom jeg bor et andet sted, skal du altid komme hjem til mig, og hvis der er noget galt, kom til mig. Hvis du er ked af det over noget, eller vil have hjælp til noget, så skal du vide det. Kan du altid gøre.
Eller hvis du bare keder dig og bare ikke ved, hvad du skal lave, kan du altid komme, og vi kan finde på et eller andet sjovt at lave. Så skal du bare vide, at min dør den er altid åben for dig, og det samme selvfølgelig med de andre to, Nicoline og Nana. Kom, hvis der er noget. Jeg vil altid gerne hjælpe dig, hvis det er det. Men det var det, vi havde her for Sydney. Se Operahuset her i baggrunden. Og jeg skulle hilse for min kæreste. Hun er også ked af, at hun ikke har været der. Og du har lukket os til det sidste med alt maden og det hele. Og det har været svært at blive væk. Men vi nyder vores arbejde, jeg nyder varmen hernede. Håber I nyder kulden lidt endnu. Og håber I har det godt. Jeg har lige en sidste hilsen fra mit arbejde. Jeg skal gerne lige sige tillykke. Ellers er det det. Ha' en god dag. Hej hej. Hej, Amanda. Tillykke.